aftaget. Op, arbejdstid. Så er vi klar til det store stunt. Gyngen skal lige op i højde. Okay, Malene. Kom nu, gyng. Hej, Viggo. Hej. Jeg fik lige lidt socialt. Og nu er det store. Det er simpelthen ikke at sige den lyd. Lol. Jo. Hej, pige. Hej, pige. Okay, hej, drenge. De løber for helvede. Det vil se fedt ud i slow motion. Nu skal Malene tage sig sammen. Så, Malene. Jeg siger one. Two. Julian! Malene, for spring. Spring nu. Jeg skal lige op så. Og det er fint nu, og nu springer Michael Rasmussen. Please, ikke nævn navnet Michael, det er... Og så er det mig igen. 1, 2, 1.500 mærkelige så er stunt. det mig, der kan blive ved. Er det her den slags maraton? Jeg får ondt i min kameraarm. Jeg får ondt i min kameraarm. Du må ikke komme op på det. Malene, når du har sprunget, kan du så ikke godt stoppe? Jeg skal ikke springe, jeg skal prøve noget. Nej, fordi jeg vil gerne snart gynge igen. Vil du være, hvis vi tapede den her fast på dit hoved? Så ville det være perfekt. Hvad er det, du skal prøve? Kan du fortælle vores seere lidt mere om dit stunt? Du må ikke gøre mere til, nu vil jeg gerne selv. Malene, kan du fortælle vores seere lidt mere om dit stunt? Jeg skal lave maveplaster. Hej, dreng. Jeg tror ikke, han vil have sex med dig. Viggo! Så råb jeg det lige her, eller... Nej, han vil sgu ej. Den sagde jeg. Hey, du skal ikke videre med det der, Viggo, fordi så... Det synes du ikke god. Okay, fint. Det var ikke nu! Nu! Spring! Nu! Fint nok, så sparker jeg. Mathilde, spark på siden. Ja, helt langt. Filmen var altså over 3 minutter nu. Kom nu. Og så kommer Michael Rasmussen. Okay, nice. Så skal vi se den.